Jeg kommer fra Kalundborg faktisk, men jeg er rigtig glad for at må være med her i dag. Jeg har udviklet en hjemmeside, der hedder egravplads.dk. Det er en online platform, hvor man kan købe adgang for 6 kroner om måneden, og så kan man lave sin egen personlige gravplads. Min idé med det her var faktisk, at rigtig mange mennesker flytter væk fra deres kære, når min søsters dreng er på Sjælland, og hun flytter til Jylland. Vi har nogle bedsteforældre, som har en datter liggende i København. De kommer kun derind, når vi kører for dem. Og folk rejser og flytter og er på farten. Og hvorfor så ikke tage vores gravpladser med? Det var udgangspunktet for at lave det her. Det foregår på den måde, at man kan købe adgang, så kan man uploade sine billeder, sin video, med musik. Man kan tage ned og tage billeder af gravstenen. Man kan også kreere sin egen. Jeg har en oldemor, som strikker rigtig meget af gjorde. Og der har jeg lavet et billede med nogle strikkepinde og garn, og så har jeg skrevet hendes initialer og hendes dødsdag i det. Og det betyder noget for mig. Og så kommer den der sten sådan lidt i anden række. Så har jeg indlagt den musik, der hedder Bedste, det var mig. Og det er jo noget, der rammer alle sammen. Og den her gravsten, eller den personlige gravplads, den kan jeg så dele med min søster, hvis hun har købt adgang. Og så har vi lavet en notifikation til kalenderen, så på min oldemors dødsdag, så kommer der selvfølgelig en bombe på telefonen af nu i dag, og så kan jeg lige, når jeg står i Netto, købe og skal handle, lige tage telefonen, så kan man lige se billederne og huske på, at nu var det lige i dag, og tænke på hende. Men for jeg har ikke tid til at køre til Aalborg, hvor hun ligger. Det har været meget vigtigt for mig at lave den her hjemmeside i forhold til, at den skulle kunne bruges af alle. Også folk, der er ateister, jøder, nogen af en anden religion. Jeg har været nede og fotograferet min farmor og farfars gravsten, fordi den er lige blevet slettet efter 30 år, så den er der ikke mere. Så det var også og i den har jeg så lagt nogle slægtsforskning og nogle billeder for dem og deres ting, så det kan også være en slægtsforskningsting. Og det, der har været allermest vigtigt for mig, det er, at det er en helt personlig gravsted. Det er mig, der bestemmer, hvad der skal ligge i den. Der er ingen, der kan se det. Hvis jeg har lyst til at have hunden liggende, eller hesten, eller min eksmand, som sådan en har jeg ikke, men hvis nu vi antog, at jeg havde en, så kunne det godt være, at min nuværende mand ikke synes, det var rigtig fedt, at min eksmand han lå i den der. Men han kan ikke se det, fordi det er min, og det er helt personligt. Og det har været vigtigt for mig i forhold til Facebook og menet.dk og hvad der ellers findes, at den er helt personlig, så det er kun mig, der kan se, hvad der er i. Søger du en investering? Jeg vidste godt, det ville komme, og det har jeg rigtig skidt med, og det var en af årsagerne til, at jeg var rigtig svært ved at sige ja til, at jeg skulle være med her. Fordi jeg har lavet en hjemmeside, det har kostet nogle penge, den har jeg hævet på min kaskeliste. Og jeg vil egentlig gerne have nogle penge til at markedsføre det her. Jeg bruger min fritid på det. Jeg har helt almindelig arbejde ved siden af. Og det er en fritidsbeskæftigelse. Men jeg vil gerne gå tidlig pension, hvis det kunne lade sig gøre. Så jeg skal bruge nogle penge til at markedsføre og få det ud over kanten. Og jeg ved godt, hvis jeg sidder inde i Løvens Hule, så sidder nogen derinde, der har rigtig mange penge til at få det ud over kanten. Så jeg skal bruge nogle penge til markedsføring, for jeg har brugt en fin virksomhed til at lave selve hjemmesiden. Men hvor meget helt fair at bede om en investering til at udvikle virksomheden og udvikle den her fine idé, du har. Så det skal du ikke være bange for at bede om. Men jeg kan ikke tage noget med at regne ud, hvor mange penge, fordi lige nu, folk spørger, er det en succes, jeg startede, den gik i luften 1. februar. Og folk de spørger, når går det godt? Så siger jeg, hvis det er succeskriterier i forhold til, hvor mange jeg har solgt, så nej, jeg har solgt 3, og den ene af min mor. Så det er ikke nogen succeskriterie, men den bliver delt livligt på Facebook. Jeg bruger Facebook, og vi skal i gang med at lave Instagram, og de helt unge mennesker, vi skal ramme her. Også i forhold til, at når jeg selv engang falder væk, jamen så skal jeg på et udkendtes, fordi mine unger skal ikke, og gider alligevel ikke komme ned.
så vil jeg hellere have, at de har downloadet det her. Så jeg tror, at det også er noget, man med unge mennesker, vi skal have fat i. Men jeg tror, det er noget for alle. Altså det håber jeg jo selvfølgelig, det er noget, alle kan bruge. Du har også en løvens hule? Alle sammen. Ja, det er godt. og også op til flere gange. Ja, så der er der jo nogle gange, at der står nogen, der siger, at jeg er ikke bare her for at få penge, jeg er her for at få kloge penge. Ja. Ikke? Og det er jo nok også det, som du kunne finde i en løvens hule, hos nogle af dem, der før har rullet en hjemmeside, eller en e-handelsside, eller en app ud. Det vil være kloge penge. Ja. Og når du kommer og beder om investering i at rulle forretningen ud fra den rigtig, rigtig fine og relevante idé, du har, så er du rigtig reserveret til løvens hule. Det vil jeg sige. Nå. Virkelig. Det er en virkelig fin og rørende idé. Jeg sidder og bliver lidt rørt, for det er meget relevant for mig også. Der er flyttet fra Herning over til København, og bedstemor og bedstefar og oldemor og oldefar, de bor på Vesterkirkegård i Herning, og mine børn har ikke været nede og set de der steder endnu. Det er rigtigt set, og du kan bruge det alle mulige steder. Ja, og så har jeg også en idé om, altså det er langt ud i fremtiden, men en af tingene også her var, i Kina, der har man en gravplads i maks 5 år, så bliver den slettet, fordi der er så mange. Så derovre, der er jo et kæmpe potentiale, tænker jeg. Sådan, nu er vi i gang med de folketingsudsigter allerede. Jeg vil bare sige, at det er en sindssygt fed idé, og den er meget, meget nem at forstå, og den er meget nem at blive nysgerrig på. Så jeg synes helt klart, at du har noget potentiale, og at du skal gøre noget for at få nogen med dig, der kan hjælpe dig med at sælge det, og få det ud og blive det ud, fordi selve ideen er meget, meget simpel, men sindssygt nem at forholde sig til. Og jeg kan allerede ved en gang sige, ja, klart, fordi jeg kan heller ikke se mine bedsteforældre, fordi jeg er i Norge, og jeg vil vildt gerne vide mere om min slægt, hvis man kan få alle mulige og sange til, og billeder, og man bliver sådan, wow, det kan jo være den fedeste platform. Og 6 kroner om måneden, helt sikkert, det er heller ikke for meget, eller sådan noget. Så hvis du har mulighed, og så synes jeg, at du skal prøve at finde en, der kan hjælpe dig med at få det ud. Virkelig, for den er meget nemmere og håndgribelig idé, hvor jeg vil gerne støtte op om det. Fedt. Og imens I lige skiftede mikrofon, så bare en anden ting omkring løvens hule, det er også, en ting er, at man kommer ind i løvens hule og få en investering, men man kan jo også komme ind og få eksponering, og blive eksponeret for vores 600.000 seere på aftenen, og de 400.000, som følger op og ser det inde på DR.dk-playeren senere. Så nogle gange har vi altså nogle programmer, som har et reach på 1 million danskere, og så taler de om det også. Og vi har nedlagt flere hjemmesider på de aftener, hvor vi har sendt for de folk, der har været derinde. Ikke? Så der er virkelig noget i det. Det var ikke sådan noget, vi gjorde ret meget ud af i sæson 1 og 2. Der havde vi sådan lidt det, hvis folk de sagde, at jeg vil bare gerne i løvens hule for at få eksponering, så røg den ned i papirkurven med det samme. Men det er jo en del af det. Så vi er blevet sådan lidt, det er ok at tænke sådan også. Det fungerer. Det er jo fedt at nedlægge en hjemmeside den aften, vi sender. Så det vil vi egentlig også bare lidt på. Yes. Ja, tusind tak. Rigtig for det.